Der er trammer for vinduerne og et navn, som appellerer til turisterne. Når de kommer ned på Jailhouse, bliver de mødt af de lokale og en gruppe af drenge bag barn, som elsker at være værtslige og imødekommende og åbne over for nye mennesker. Stemningen på Jailhouse bærer præg af variationen af gæster, der kommer i baren. Unge studerende, gamle gutter, der fortæller røverhistorier, turister, og hvor fællesnævneren er, at man kommer for at møde gode venner og nye bekendtskaber. På Jailhouse er det genkendelighed og tryghed, der er vigtig. Temaet og trammerne for vinduerne kan virke afskrækkende for nogen, men Jailhouse er et frirum, hvor trammerne holder fordommene ude. Stemningen på Jailhouse skal opleves, så kom ned og få en god aften i Københavns hyggeligste fængsel.